Hvad så YouTube? Og velkommen tilbage til en video jo. I dag vi har skiftet koblingen på jagtmissen. Den er her. Mig der er blind. Her. Det er en eller anden, jeg ved ikke hvad fanden det her det er. Men jeg har lige fået en klokke. Så det kører bare. Så vi skiller det her endnu. Jeg er godt i gang. Så YouTube. Så kommer vi sgu ind. Ja. Så det er jo bare videre jo. Kan man så sige jo. Skal vi have det her lort her af jo. Okay, gør vi nok også lidt rent andet. Så ser vi lige hvor lang den er gået herude jo. Det kan faktisk. Hvad fanden. Prøv at se. Ja, masser at gå af nu jo. Så YouTube. Så fik vi sgu den nye på jo. Jeg kan ikke engang se forskellen. Det ligner standard. Så hvis politiet kommer jo, så er der ikke noget at se her jo. Ikke noget at se. Så fik vi sat lortet på. Jeg ved ikke hvorfor det lægger så meget. Så nu skal vi bare ud på en køretur. Jeg tænker I kommer nogenlunde med. I kommer nogenlunde med hedder det. Ja. Find mig lige det jeg kan, fordi jeg har sgu ikke noget at gå på. Jeg ved ikke hvad fanden. Jeg er faktisk krise jo. Nå, jeg ved ikke om I kan høre mig, men jeg giver en lille update. Den glider sgu, så jeg har nogle andre ruller derhjemme. Jeg tænker, at vi lige propper i. Og så må vi se. Ja. Så er den sgu skilt af igen. Jeg ved ikke, om I kunne høre mig. Det er lige optaget lige før, men jeg synes, at den klæder lidt. Så vi prøver lige at se, hvor jeg har 4,7 gram i, men jeg ser lige, hvad de går ned til. De er jo blevet lidt slidt. Og så prøver jeg lige at se, om jeg kan finde en anden tryk. Og så prøver jeg lige at variere dem der med nogle andre. Jeg har 5,5 gram måske. Ja. Har jeg fået samlet den igen? Jeg ved ikke om. Jeg kan ikke engang huske hvor meget jeg filmede af den. Men nu sidder der 4 og 5 kombination ruller i. Og jeg satte en standard trykfjeder i. Som der var lidt lettere end den anden. Så må vi lige se hvordan den kører nu. Og så giver jeg lige en opdatering. Nå. Lette ruller i den. Eller lettere ruller i den, så tror jeg vi er der. Ja. Jo, så tror jeg vi er der. Det er også hvad jeg skulle prøve med den her. Den her medium her. Det virker bare meget. Jeg tror jeg skal have sådan en god en her i. Men jo, lettere ruller. Og så kører vi lige en tur igen. Så er der også 4,7 gram i ned i vejen. Og vi har en standard trykfjeder i med hvid trimkæde, men også hvid trimkæde. Så nu skal vi sgu bare ud på vejen igen, så må vi lige se hvad det giver. Og så ja, så må vi bare lige se det jo. Nå, jeg ved ikke om man kan høre noget, men den kører sgu ikke helt rigtig automatisk. Jeg tror jeg putter nogle 5 grams ruller i. Altså de fulde originale der, og så må jeg lige tage en Gold Top Performance trykfjeder i. Og så tror jeg det er en del.